For 110 personer er der ikke gået tilstrækkeligt mange dage mellem deres første stik med Modernas coronavaccine og det andet stik, det viser en aktindsigt lavet af TV 2. De 110 personer har ifølge aktindsigten fået det andet stik med vaccinen 21 dage efter det første stik, selvom anbefalingen hedder 28 dage, men det bør ikke skabe bekymring hos de fejlvaccinerede, mener Camilla Foged, der er professor i vaccinedesign ved Institut for Farmaci på Københavns Universitet. Hun understreger, at der netop skal gå 21 dage mellem de to stik med en anden vaccine, Pfizer-vaccinen. Moderna-vaccinen er jo bygget op på samme teknologi som Pfizer, så det kommer formentlig ikke til at gå ud over beskyttelsen hos de 110 personer, vurderer hun. Alligevel betyder fejlvaccinationerne med stor sandsynlighed, at de 110 nu skal have et tredje stik med Moderna-vaccinen. Både Region Midtjylland og Region Syddanmark har overfor Avisen Danmark bekræftet, at de har oplevet fejlvaccinationer som et resultat af en IT-fejl. På grund af fejlen har det været muligt at booke anden vaccinetid for tidligt, skriver Avisen. Kurt Espersen, der er koncerndirektør i Region Syddanmark, Danmark fortæller til mediet, at en del borgere skal gennem tredje stik, da man ikke tør bero sig på, at immunsystemet har lavet den rigtige respons. TV2 aktindsigt viser, at der hos Statens Serum Institut i alt er registreret omkring 1150 tilfælde med fejl i vaccinationer eller registreringerne af vaccination. I 450 tilfælde er personer for eksempel blevet registreret med to Pfizer-vacciner på en dag, hvilket kan betyde, at de pågældende kun har fået et enkelt stik, skriver TV 2. Ritzau. Thank you.